Valdemar, en 4-0 sejr i dag over Brøndshøj på udebane. Først og fremmest, hvad står du og tænker her lige efter slutfløjt? Jamen, jeg er bare glad for en sejr. Det er sådan set det. Dejligt spil. Får ikke hjertet helt op i halsen i kampen. Kan også gøre tingene mere færdigt i begge ender, men glad for, at vi lykkes i dag. Og en scoring fra dig. Prøv at beskrive det mål, du får sat i mål i kassen. Jamen, vi får lige en opsang i halvlejen, og så går vi ud og laver et fint opspil på venstre side. Så smækker julen ind i hovedet på mig. Rører den ind. Så tænker jeg egentlig ikke mere over det. Hvad er der lykkes så godt for os i dag? Vi formår også at holde buret rent i den anden. Jamen, jeg synes faktisk ikke, der er sådan sindssygt meget, der lykkes så godt. Gør bare det, vi plejer. Går ud og prøver at spille og stole på hinanden. Og så er vi heldige i mange situationer, også til vores fordel i dag. Og det synes jeg, det. Og personligt for dig selv, hvor dejligt er det at få sat bolden i mål? Jamen, det er selvfølgelig rigtig dejligt. Rigtig dejligt. Nu blev den taget fra mig sidst jo. Så det var dejligt at stå der officielt i dag.